Goddag, Elna. Jeg er Kenneth, diætist. Ja, det er Elna. Vil du godt ned og snakke lidt med mig? Ja, det vil jeg godt. Ved du hvad, jeg har fundet et rum hernede. Lad os komme herned. Ja. Mange patienter med livsstilssygdomme, ja, de har svært ved at holde den slanke linje, og så kan det være nødvendigt at få hjælp fra en diætist til at smide de ekstra kilo. Vi skal med diætisten fra Holstebro Sygehus på arbejde. For andre, der er undervægt og endda underernæring et problem. Det gælder specielt ældre mennesker, der har været syge. Jeg har inviteret diætist Kirsten Færgemann her i studiet, og hun vil prøve at fortælle os, hvordan man kan hjælpe de ældre med at få mere sul på kroppen. Velkommen til Lægens Bord. Han er klinisk diætist i ernæringsenheden på Holstebro Sygehus. Hans job er at hjælpe de patienter, hvor forkert livsstil er en medvirkende årsag til deres sygdom. For det er jo ikke alle, der arbejder på et sygehus, der er læger eller sygeplejerske. Hvem alle de andre er og hvad det er, de laver, ja, det vil vi se lidt nærmere på i de kommende uger. Så her kommer første del af vores serie om de mennesker, du måske ikke lige lægger mærke til, når du bliver indlagt på et hospital. Jamen, vi har fået en henvisning fra M4 i morges på en patient, vi skal op og snakke kost med. Det er en 63-årig dame, som har lidt af hvert. Hun har højt blodtryk, hun har højt kolesterol, hun er diabetiker, hun er overvægtig, og hun er indlagt med en blodprop. Og det her, det er jo en af de patienter, som vi ved, den kan vi behandle med kost. En diætist er en, der snakker om mad, men en, der snakker om mad til den rigtige patient på det rigtige tidspunkt. Vi har alle sammen vores specielle måde at spise på. Så det handler om lige præcis, jamen, hvilken mad passer til dig, til den situation, du har lige her og nu. Men du skal ikke med dig ind? Nej. Ja, men vi snakker svømmeoster. Fint, ja. Hej. Goddag, Elna. Goddag. Jeg er Kenneth, diætist. Ja, det er Elna. Vil du godt ned og snakke lidt med mig? Ja, det vil jeg godt. Ved du hvad, jeg har fundet et rum hernede. Lad os komme herned. Ja. Jamen, det kom de og fortalte mig her på sygehus. En sygeplejerske kom og fortalte, om jeg var interesseret i at snakke med en diætist. Og det var jeg virkelig. For jeg vil gerne have noget gode råd. Jeg tror selv, at jeg så syg i 22 år, så... Vi møder jo alle typer af patienter. Nogle vi har mange af. Det er jo patienter med overvægtsrelaterede sygdomme. Det er sådan nogle som type 2-diabetes, for højt blodtryk, for højt kolesteroltal. Det er de typiske overvægtsrelaterede eller livsstilssygdomme, som vi kan kalde dem. De påvirker vores livsstil, de kan behandles med vores livsstil. Jeg vil her den næste tid, så vil jeg lige spørge dig ind til, hvordan du spiser i løbet af en dag. Så vil jeg prøve at tage udgangspunkt den mad, du spiser her og nu. Og sige, hvor kan det være hensigtsmæssigt at lave nogle ændringer, og hvor skal du endelig blive ved, for det er rigtig godt. Hvad får du til morgenmaden? Ja, der vil jeg meget gerne have havregrød. Ja. Aftensmaden, hvordan ser den ud? Ja, det er jo altså kartofler. Det er kartofler. Ja. Okay. Og det er forskellige fisk, kød, en bøf eller en kotelet eller en kylling eller sådan, altså hvad ellers til. Ja. Jeg tror, jeg er god til at få grøntsager med, men det er nok for lidt, jeg bruger i lever. Altså. Det her med at ændre vaner og rutiner. En ting er, at jeg sender budskab frem. En ting er, at patienten er motiveret, når sidder over for mig. Men det, at de går hjem og bruger det og forændrer de vaner og rutiner, det er nok et stort problem for mange. Fordi de skal til at tænke over, hvordan de gør måden. Nu har de gjort sådan her de sidste 20, 30 eller 40 år af deres liv. Lige pludselig til at gøre nøjagtigt den samme ting på en ny måde, så skal de til at tænke over den. Har du forsøgt at tabe dig i vægt, siden du var jo diætist for 22 år siden? Det er værd at holde op med at ryge, det kan jeg bare sige. Okay, det har du prøvet mange gange, kan jeg høre. Når jeg kommer ned, så ryger de gerne ud, og jeg hører hvorfor. Jeg skal ned og have en samtale med Nana. Nana har gået her siden marts måned med henblik på vægttab. Godt flot. Du må slet ikke være så ked af. Altså, jeg startede i marts, og det har gået stille og roligt nedad. Det har så været 2 gange. Den ene gang var så i dag, hvor jeg har gået lidt opad. Men ellers så synes jeg, det går fint. Det er forskellige forslag til morgenmaden. Her ligger der godt nok rugbrød. Der vil lige skal ligge et stykke knækbrød. Altså sådan noget der ser jo vanvittigt lækker ud. Ja. Men det har ganske enkelt tid til om morgenen. Det, der er spændende ved at være diætist, det er jo det at kunne hjælpe mennesker og kunne lære dem nogle nye redskaber at bruge. At det, at de kan gå hjem og tage den mad, de får at spise her nu, med nogle få ændringer, og lave den sundere og mere hensigtsmæssig.
Du skal bare blive ved, og så skal vi lige have knækket den koge hernede af. Det kunne måske være morgenmaden, tror jeg. Der lidt bider sig selv i halen, så bliver du for sulten senere, og så spiser du for store mængder. Og lækker sulten. Og lækker sulten, ja. Udover de arbejdsopgaver med rådgivning og vejledning, som vi har snakket om tidligere, så er forskning også en vigtig del af mit arbejdsområde. Det er et projekt, vi kalder Projekt Stor, vi kører i Ringkøbing Amt. Det er et struktureret, tværfagligt og tværsektorielt tilbud til familier med småbørn med overvægt. Jeg arbejder med maden, så er en fysioterapeut, der arbejder med bevægelsen, og så en familiekonsulent, der arbejder med alle de her familierelationer. Hele behandlingen heroppe også, den retter sig ikke mod overvægten i sig selv, den retter sig imod at reducere risikoen for at blive overvægtig senere i livet. Det vil sige, det der er lige så interessant i det projekt her, det er om de børn her, de får nogle mere hensigtsmæssige mad- og bevægelsesvaner i forhold til overvægt. Det er måske mere vigtigt, end at de taber sig i vægt. Tak for god arbejdsløs med dig. Fortsat god arbejdsløs med dig. Jo, tak. Udover at arbejde med alle de her patienter, der bør tabe sig i vægt, og dem, der reelt vejer for meget, så har jeg faktisk også en kæmpe arbejdsopgave i alle vores undervægtige patienter. Faktisk 30% af patienterne på sygehus, de er undervægtige. Men der er altså nogen efter en operation eller andre årsager. Det er bare det, de ligger på sygehus. Det er godt. De har ingen appetit. De har slet ikke lyst til at få noget ned gennem halsen. Der kan vi nogle gange bruge energidrikke, hvor vi så siger, at hvis de ikke kan spise, det kan være, at de kan drikke sig til det. Men så er det, at vi skal også lave sondernæring. Og der er nogle gange puslespil at få til at gå op. Hvordan er det lige med, når både proteiner og energimængden skal passe sammen? Underernæring, det er et problem blandt ældre mennesker. Specielt dem over 75 år. Det er et alvorligt problem, fordi hvis man er dårligt ernæret, ja, så bliver man lettere syg. Og hvis man får en lungebetændelse eller en blodprop i hjertet eller skal igennem en større operation, ja, så er chancen for at overleve dårligere. Det har Sundhedsstyrelsen bestemt sig for at gøre noget ved, og de har sat penge af til at undersøge, hvordan vi får sat mere fokus på de ældre, der er i farezonen. På Randers Centralsygehus, der startede man for 2 år siden et projekt, der skulle finde ud af, hvordan man får de ældre mennesker til at spise noget bedre mad, også specielt når de kommer hjem fra sygehuset. Og velkommen til dig, Kirsten Færmann. Det er dig, der stod bag det der projekt, og du ved jo en masse om ernæring, specielt hos ældre og syge mennesker. Hvad var ideen med det projekt, I lavede? Jamen, ideen var at sætte fokus på det samarbejde, vi har mellem sygehuset og kommunerne i forhold til ernæring. Så vi egentlig sætter fokus på det både før indlæggelsen, under indlæggelsen og efter indlæggelsen. Og i den her sammenhæng, så er kommunen det så hjemmeplejen og plejehjemmen, eller hvem er jeres samarbejdspartner? Ja, det er det, ja. Okay. Før vi lige kigger mere sådan på jeres undersøgelse, skulle du så prøve at forklare os, hvorfor er det så vigtigt, at ældre mennesker de ikke taber sig? Men altså, når man runder de 65, så ved vi, at der sker nogle ændringer med ens kropssammensætning. Og det vil sige, at man får forholdsvis mere mere fedtvæv på kroppen end muskelvæv. Og det betyder, at hvis man taber det muskelvæv, så taber man sine kræfter. Og det er meget uheldigt, når man er ældre. Okay, så det er specielt, når man bliver syg, at så, altså i en sygdomsperiode, man ikke spiser så meget, ja, så taber man muskelvæv. Og hvis man så prøver så at få en bedre ernæring igen bagefter, ja, så er det først og fremmest fedt, man tager på. Ja, det er det. Okay, godt. Hvad var det så, I gjorde i jeres undersøgelse? Jamen, vi gjorde det, vi underviste plejepersonale på sygehuset i, hvordan de skulle ernære patienterne. Og vi underviste plejepersonalet ude i hjemmeplejen. Og så forsøgte vi at etablere et samarbejde mellem de 2 plejegrupper. Så vi blev bedre til inde på sygehuset at skrive folk hjem og sige, når du kommer hjem, så skal du have specielle energidrikke. Eller når du kommer hjem, skal du have noget meget specielt kalorieholdig mad. Okay. Hvor mange patienter har I undersøgt i det her? Ja, vi har undersøgt godt 1200 mennesker over 65 år, for at se, hvordan det er gået dem. Ja. Hvad viste jeres resultater så? Hvornår er man i farezonen som ældre? Jamen, det har vi fundet ud af, det er man, når man runder de 75 år. Der er ikke nogen problemer, når folk de er mellem 65 og 70. Men når man begynder at komme op i nærheden af de 75, så vi utrolig mange, som egentlig var underernæret. Okay, så det vil sige, at hvis man skal lave en forebyggende indsats, så er det omkring 70 år, man skal sætte ind? Ja, det er det. Okay, men hvordan skal man så gøre det? Hvad er det, der skal ske ude i kommunerne? Jamen det, man skal gøre ude i kommunerne, det er, at man skal have lidt fokus på problemet. Vi taler jo meget om overvægtige, og måske skal man have lidt mere fokus på, at der er også mange mennesker, som rent faktisk bliver undervægtige. Og så tage fat i de raske ældre og holde nogle foredrag for dem, og sørge for at undervise plejepersonalet løbende, efterhånden som der bliver nyansatte i kommunerne. Okay. Hvordan de ældre, som indgik i jeres undersøgelse, hvad synes de om at være en del af det her projekt? De var meget glade for det. De havde besøg af mig som diætist, og jeg havde god tid til at snakke med dem, og det ville de gerne. De ville gerne fortælle om, hvorfor de har tabt sig. Og så først så gemmer de småkagedåsen, og så de opdager, at det handler om undervægt, så finder de den frem igen. Det lyder dejligt. Så du var simpelthen ude og besøge dem i deres hjem og snakke med mange af dem? Ja, det var jeg.
Jeg kan se, i jeres undersøgelse, der står der, at I fulgte, jeg tror det var 24 patienter, altså, noget, altså i hele forløbet under indlæggelsen og så efter hjemkomsten. Ja. Og hvad lærte I af det? Jamen det vi så, det var, at efter vi havde sat fokus på problemet, så vi, at en meget stor procentdel af dem havde taget på eller havde holdt deres vægt. Hvor hvis vi ikke havde haft fokus, så havde de måske tabt sig. Okay. I den her undersøgelse, som I har lavet, så vil I jo meget gerne se, om man kan slå bro imellem det, der foregår på sygehusen. For det er jo fint nok, at når man er indlagt, så får man à la carte retter. Men det vigtige, det er at få slået den der bro over til kommunen, sådan til at det gode, man har fået sat i gang på sygehusen, det fortsætter. Synes du, at jeres undersøgelse giver den håb om, at det kan lade sig gøre? Ja, det gør den da i høj grad. Men det kræver en indsats både fra sygehuset og fra kommunerne. Og det kræver, at man måske ansætter nogle diætister på tværs af de to sektorer, så man har en diætist, der både er på sygehuset og i kommunen, som kan følge patienten helt hjem. Okay. Jeg tænker på, altså de ældre, der findes nu, og så de ældre, der er på vej, er der forskel på dem, tror du, altså i den indstilling, de har til kost? Ja, det tror jeg, det er. Mange af de ældre, der er i dag, de vil gerne have den fede sovs, som jeg anbefaler dem at spise. Jeg tror, at de nye årgange ældre er nok noget mere ernæringsbevidste og går meget op i, hvor mange grøntsager man skal spise. Så jeg tror, der er en forskel. Ja, så de skal faktisk lære, at når de kommer op omkring de 70-75 år, jamen, så er det en anden måde, de skal tænke på i forhold til kosten. Det er det. Okay. Hvis nu nogle af vores seere, at de har problemer med at få lavet mad selv i hverdagen, eller de er bekymret for nogle af deres pårørende, hvor er det så, de skal henvende sig henne? Jamen, grundlæggende skal de henvende sig til deres kommune og få det, der hedder en visitator ud, for at vurdere, om de har brug for noget madudbringning. Okay. Ja, alternativt, så skal de henvende sig til deres praktiserende læge og høre, om han kan hjælpe dem. Så den praktiserende læge indgår også i det her, det her samarbejde? Ja. Okay, godt. Tak skal du have, Kirsten Færgmann. Det var dejligt, at du kom ind og fortælle om jeres projekt. Det vigtigste er altså, at vægttab blandt ældre det forebygges, og det kræver godt samarbejde mellem sygehusene og kommunerne. Men samtidig så må man ikke lade være med at tænke på, at det er jo vigtigt at inddrage de ældre selv, måske på et endnu tidligere tidspunkt. Og man kunne måske forestille, at man via hjemmeplejen, man kunne hjælpe med at danne det, man kunne kalde ældregrupper, så de ældre de kunne spise sammen, gå tur sammen eller lignende. Ja, muligheden de er mange. Det er sådan set nøjagtigt det samme, som vi kender fra sundhedsplejen, der hjælper de nybagte mødre med at danne mødergrupper. Forskning er også en vigtig del af mit arbejdsområde. Det er et projekt, vi kalder Projekt Stor, vi kører i Ringkøbing Amt. Det er struktureret, tværfagligt og tværsektorielt tilbud til familier med småbørn med overvægt. Jeg arbejder med maden, så er en fysioterapeut, der arbejder med bevægelsen, og så en familiekonsulent, der arbejder med alle de her familierelationer. Hele behandlingen heroppe også, den retter sig ikke mod overvægten i sig selv, den retter sig imod at reducere risikoen for at blive overvægtig senere i livet. Det vil sige, det der er lige så interessant i det projekt her, det er om de børn her, de får nogle mere hensigtsmæssige mad- og bevægelsesvaner i forhold til overvægt. Det er måske mere vigtigt, end at de taber sig i vægt. Tak for god arbejdsløs med dig. Ja, fortsat god arbejdsløs med dig. Jo, tak.